Okay, skal jeg bare lave den her? Nu er vi på vej til Mykonos, mig og min bror. Kan du se det? Vi har glædet os virkelig meget, og vi sidder lige og får en juice på Joe. Og vores fly er blevet lidt forsinket, så havde lige lidt ekstra ventetid her i lufthavnen. Men vi er snart klar til at flyve, og jeg giver en lille update, når vi er fremme. Vores fly fra Danmark var 1,5 time forsinket, så vi skulle rigtig have fløjet nu. Men nu skal vi så vente i 2 timer, inden vi kan flyve videre til Mykonos. Mega irriterende, fordi vi så nærmest flyet flyve uden os lige 5 minutter, efter vi var sat ind i bussen. Så nu er der bare en masse ventetid, og så er vi forhåbentlig snart der, hvor vi gerne vil være. Til vores hotel, vi skal bo på i den her uge på Mykonos. Og vi har nu været ude at rejse, eller hvad man siger, på farten, i lidt over 11,5 time. Først så var vores fly forsinket, og så missede vi det ene, og så var det andet eller tredje også forsinket. Og da vi så endelig kommer til Mykonos lufthavn, så er vores bagage mistet. Så lige nu, der står vi her med en mobiloplader og en tandbørste i hånden, og har overhovedet ikke noget af vores bagage. Så det bliver ret interessant. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at miste min bagage før, så i morgen tror jeg, vi skal ud på noget shopping, når vi vågner som det første. Men vores værelse er super lækkert. Vi har en dejlig seng. Nu har jeg lige lavet mit kamera omvendt, så jeg skal lige gå sådan lidt akavet. Og så har vi en minibar. Og ret smart, sådan en toiletagtig funktion, der er bad separat og lidt vask. Virkelig, virkelig flot. Det her bliver rigtig lækkert til at tage billeder i. Og så udenfor har vi en helt fantastisk udsigt til noget pool. Men nu er vi hammersultne, så vi vil gå hen på restauranten og få lidt aftensmad. Nu er det ved morgen, og vi er lige kommet ud til den her helt fantastiske udsigt. Vi stod op her på første morgen, og vi har jo som sagt mistet vores kufferter, så vi var lige i går midnat lige ned og købe det nødvendige, noget badetøj, men jeg har lige min aflagte makeup på. Jeg tror ikke det. Min gamle makeup på, jeg sovet med hele natten, og nu tror jeg bare lige, vi skal gå lidt på udkig på øen, fordi at jeg har hørt noget om, man kan gå på tage. Så vi vil gå ud og udforske øen lidt og få en lille smule tage. Og så vil vi egentlig bare vente på, at vores kufferter forhåbentlig dukker op.
fået vores aftensmad. Vi har lige været på en stor shoppingtur, fordi at vi har mistet vores bagage. Så vi har lige bestilt en god bøf til at hele sommeren på. Og en drink. Så vi har et super hyggeligt værelse. Jeg tror ikke, det er lavet til søskendepar, men nok mere, hvis man er kærester. Men vi er lige kommet hjem fra stranden. Vi var lige hurtigt forbi. Jamen, vi har jo ligget på poolen hele dagen, men vi har endelig købt nogle ting, så vi har lidt til dagen. Og i aften skal vi ind til byen. Jeg har boet i den her bikini. Det er min eneste. Jeg har også købt en sort, men den er ikke særlig god til at tage ind i, fordi så kommer man til at ligne en zebra bagefter. Så ja, jeg har endelig fået min makeup og glatte jern, og vi har fået en lidt dejlig sol i dag. Så nu skal vi bare ind til byen og have noget dejlig mad. Vi er lige stået op og har været nede og fået noget dejlig morgenmad igen i dag. I dag har jeg glædet mig rigtig meget til, fordi at vi skal, jeg tror ikke det hedder ud at stå på ATV, men køre på ATV. Vi har lejet den for 3 dage. Det er ret billigt hernede, fordi at taxaerne er virkelig dyre, så der er rigtig mange, der vælger det her alternativ. Så i dag skal vi ud og køre øen rundt, og det bliver virkelig, virkelig sjovt. Vores ATV er snart. Jeg føler mig ikke ligefrem super lækker med den her hjelm, men der sker altså nogle gange nogle ulykker, så det er bedre at sikre sig. Så er vi endelig kommet hjem fra en dag på lidt ATV, og vi har lige fået en virkelig, virkelig, virkelig lækker frokost. Vi bestilte noget room service, så vi kan se her, fordi vi var lidt trætte, og vi ville egentlig bare gerne have noget mad på værelset. Så i dag har vi bare været ude og oplevet et par strande. Vi var forbi det, der hedder Super Paradise Beach, som vi havde hørt meget godt om. Vi var der kun meget, meget kort, fordi at der var ikke særlig mange mennesker lige da vi kom, så vi vurderede, at vi bare hellere ville køre lidt videre og udforske noget mere af øen. Og så kørte vi tilbage til hotellet og ville gerne have lidt sol, fordi at når man er ude at rejse, så er det meget dejligt at få lidt farve en gang imellem. Og det har vi ikke rigtig haft tid til, fordi at jeg har plejet min lillebror om at tage en masse billeder hele tiden. Så i dag fik vi endelig tid til bare at tage lidt billeder, men også sol os en del. Så nu har jeg lige iført mig en af mine badedragter, jeg skal poste et billede i. Så jeg er i gang med at gøre mig klar, og efter det, så skal vi bare ind til byen, tror jeg. Ikke helt sikker endnu.